Og vi har simpelthen fået pakket halvdelen af pizzaen ned. Og vi rejser mod Strandvejen. Og pakker lige rygsæk sammen her. Se om man kan have en pizza her i. Kunne vi godt. Og har vi en sæk cola. Og så rejser vi simpelthen ud til vandet nu. Cyklen er låst op. Og så kører vi simpelthen igen. Og det her oppe til højre. Men jeg skal lige lukke min rygsæk. Og John Olsen, reporter Monk på TV. Vi rejser ud af Jægersborg Allé, ud til Charlotte Lund Fort og op til Klampenborg. Og jeg skal lige have lukket min rygsæk her.